Ja, jeg vil starte med at forklare, hvad en sekant er. En sekant det er en linje, som der skærer mellem to punkter på en graf. Så her har vi en graf, og vi vil gerne finde gennemsnitshastigheden mellem to tilfældige punkter. Så her har vi et punkt, og her har vi et punkt. Så sekanten, det er den blå streg her, som der går igennem begge de punkter. Og gennemsnitshastigheden, det er så hældningen af denne her sekant. På den her graf, der har vi tangenten. Det er, man vil gerne finde ud af hastigheden i netop det her punkt. Så derfor så tegner man en tangent som en linje, der kun rammer i ét punkt, og altså følger grafen. Så man kan rykke på punktet, og så følger tangenten alt efter hvor man er henne på grafen. Og øjeblikshastigheden, det her punkt, det er altså hældningen af tangenten. Så hældningen af tangenten, det er øjeblikshastigheden. En differenskvotient, det er hældningen på sekanten. Altså hældningen på sekanten, det bliver kaldt for differenskvotienten. Tilbage til den her graf, hvor vi vil finde gennemsnitshastighederne mellem disse to punkter her. Mellem de to punkter. Formlen for sekanten er AS er lig med f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Og det er altså den formel, som man bruger til at udregne a i en lineær sammenhæng. Differentialkvotienten er hældningen af tangenten. Hældningen her. Og det er differentialkvotienten, man finder øjeblikshastigheden med. Symbolet for det er f mærke af x0. Den matematiske definition er f er differentiabel i x0, hvis differenskvotienten går mod et bestemt tal, k, som kaldes differentialkvotienten. F mærke af x0 er lig med f af x minus f af x0 divideret med x minus x0 går imod f mærke af x0, når x går imod x0. Det kan forklares på den måde, at det bliver til f mærke af x0, altså differentialkvotienten, når x går imod x0. Altså man kan se, at sekanten, den begynder mere og mere at minde om tangenten. Så jo tættere man kommer på, jo tættere man kommer på, jo mere finder man øjeblikshastigheden. Og formlen på formlen, det er dette. f af x minus f af x0 divideret med x minus x0. Og det var altså, hvis man skulle udregne sekanten. Man kan bruge differentialkvotienter i projektet om rutsjebanen, fordi vi netop gerne vil finde øjeblikshastigheden på et bestemt punkt. Her er der et billede af rutsjebanen, hvor vi trillede kuglen afsted. Og differentialkvotienten er jo altså så øjeblikshastigheden i for eksempel dette punkt. Hvis vi siger det her, grafen, at det er den grafiske illustration af rutsjebanen, så har vi indtegnet to punkter, som vi gerne vil finde gennemsnitshastigheden i. Men i stedet for gennemsnitshastigheden af sekanten, så var det, at vi rykkede x tættere på x0,
for at finde øjeblikshastigheden, altså tangenten. Så man sætter bare en masse nuller bagved for at udregne øjeblikshastigheden. Der findes også funktioner, som ikke er differentiable. Det er en funktion, da der er en x-værdi til hver y-værdi. Men den er ikke differential, fordi at hvis vi gerne vil finde ud af punktet her, gennemsnitshastigheden, så kunne vi godt tegne en tangent, men det vil ikke have nogen sammenhæng med resten af stregerne. I denne kontinuerede funktion, det er heller ikke en differentiabel funktion, fordi der er det her knæk. I det her knæk kan tangenten både vende opad, og den kan også vende nedad. Og så vil det ikke give noget resultat, da der vil være to tangenthandlinger. I denne differentiale funktion, som jo er en differentiabel funktion, og den er sammenhængende, kan man altså lave en tangent, hvor end det skulle være, hvor at det stadig vil give mening, og hvor man vil få det rigtige resultat.